Og god aften. Lige en kort video. Echo Game har lige frosset min computer igen. Det sker desværre nu, men jeg har ikke mistet noget video nu på den der XSplit Gamecast. Men den er lige 207. Jeg ligger og drikker cola og spiller. Jeg har det lidt mørkt i min lejlighed. Så har jeg lige tændt den lampe. Det er da godt være, at jeg lige skulle have den været tændt, så jeg kan se noget. Lad os skrue persienningerne på her. Men jeg vil bare lige lave en lille video og lige sige god fredag aften. God fredag aften og weekend, jeg kan den. Det kan vi gøre. Yes. Lad os lukke. Temperaturen falder jo meget. Den falder jo helt ned til 5 grader og sådan noget. Men er det sådan 17 i dag eller sådan noget lignende der? Yes, men jeg var på den tankstation og spiste en hotdog. Men jeg skulle sådan lidt på toilettet, så det blev sådan ikke kort. Men jeg så tænkte mig at tage hen til det der Basecamp kollega lige optage noget mere. De er så lige ved at flytte ind, tror jeg. Hvis de ikke gør det 1. november her. Eller 1. december, der ser jeg sådan meget klar ud. Der er madrasser og det hele inde på det der kollegaværelse. Altså lige pludselig der, så er der altså bare lige pludselig 700 unge, der vælter ind over der. Så kan man altså, kan jeg ikke bare det her som YouTuber. Kan jeg ikke bare sådan rende rundt diskret, så går der jo 1000 mennesker, flere hundrede mennesker rundt der. Så det er mange unge mennesker, der kommer, og nye mennesker til byen. Det bliver kun hyggeligt. Det bliver altså en helt anderledes by. Det er 700 unge. Jeg studerer, så er der også ansatte på det der. Kollega, der er også nogen, der arbejder der sikkert. Og gør rent og kiosk og café. Så er der også mange nye arbejdspladser og gardener og alt muligt, der skal gøre rent der. Plus er der jo 600-700 mennesker, som skal frem og tilbage hver dag. Du skal handle i Netto og Lidl, så der er jo rigtig mange, ja. Og så er der altså venner og familie og alle mulige kommer på besøg. Der er jo rigtig mange mennesker. Der er mange tusind nye mennesker, der kommer sådan til byen, og der er altså venner og familie skal besøge. Så det bliver jo et stort løft for den her bil her, så det er jo rigtig godt. Så nej, jeg tror, det er flere mennesker i hele den her kæmpe boligafdeling, jeg bor i. Jeg tror, der er ikke bor, eller bor ikke 700 mennesker her. Jeg ved ikke, hvor mange der bor her. 400-500 mennesker, højst måske 300-400. Tror jeg nok. Nej, der er ikke 400 lejligheder her. Der er måske 200 eller andet lejligheder. Det ved jeg ikke, det kan jeg jo spørge over på boligkontoret. Hvor mange lejligheder, mange mennesker der sådan cirka bor i min afdeling, det ved jeg ikke noget om. Det er noget, de ved, hvor mange lejligheder der er. Men der er ikke 500 lejligheder her, det er helt sikkert. Der er 200 måske. Men jeg har helt franskbrød her, så jeg kan lige få med. Jeg har også en croissant tilbage, så. Men jeg er jo sådan set ved at spille nu stadig. Jeg vil bare spille computeren og crasher. Nu er den her gående, der er helt i koksen her. Det er selve fatningen her. Nu har jeg et problem her. Det er selve den her nede under, jeg får skruet af her. Yes. Yes, det her kommer ikke til at holde så langt mere. Jeg skal prøve at finde en anden lampe her. Det er bare en eller anden lille lampe, jeg skal have. Det kan man sikkert få på her i Nyborg. Men jeg begynder at uploade den her nu. Det er så en del 9. Klokken er 1 minut over 7. Det er simpelthen, yes. Men giv jer en rigtig god fredag aften, kom gennem weekenden, lad os holde videoen under 5 minutter, som om det er sådan lidt kort video. Yes, kort.